Jeg står her med Markus Nielsen Rungsted. Markus, en rigtig god sejr for jer i går aftes i Esbjerg. Prøv lige at komme med lidt af dine tanker omkring kampen i går. Jeg tror, det er den første kamp i sæsonen, hvor vi faktisk scorede 5-0. Så at vi udnyttede vores chancer, er selvfølgelig vigtigt. Jeg synes, at vi står godt i banen. Vi forlod jeres opspillet de fleste gange. Og så har vi snakket om, at vi skal lade være med at bakke på meget tilbage i banen, fordi Esbjerg er stærkere, når de får lov til at slå punkt i vores halvdel. Så frem med banen og stå godt i opspillet, som jeg tror var top-tryk. Kædesammensætninger, som lignede lidt dem i Gentofte, så ved jeg, at Rønbjerg bliver skadet og udgår, så I skal rokere lidt rundt. Men er der begyndt at komme lidt ro på de kæder? Er det det, man kan se nu? Er det det, der giver på det nu, at I er begyndt at få nogle flere kampe sammen? I begynder at finde hinanden derude lidt? Jamen, det er klart, at vi vil meget gerne spille med fire kæder, men når vi spiller med tre, så er det også fungerer fint nok. Folk begynder mere og mere at kende hinanden i kæderne, så der er stor fremskridt der, synes jeg. Og så fik Mike en sejr i går, og jeg tror faktisk, det første kamp, så det er så rigtig statistikken, hvor I scorede mere end 3 mål, hvor han er inde. Så selvfølgelig en rar sejr for ham. Er det noget, I har snakket om derinde, at nu skulle I altså ud og prøve at hjælpe ham lidt, når nu han skulle ind og stå? Ja, jeg synes helt sådan, Mike er en god målmand, han har haft en heldig kamp, hvor han lukkede lidt for mange mål ind. Så det er selvfølgelig et boost for ham og et boost for holdet, at han kun lukker 2 mål ind i går. Så han er med til at bidrage til sejren i går, hvis jeg siger, at han godt. Nu har I Herlev her på fredag, og selvfølgelig en sejr vil lune lidt i den der strid dernede om at holde jer væk fra den 8. plads og give lidt plads dernede. Er der noget specielt, I bruger træningerne til her til at have fokus på til den kamp? Nej, jeg synes, vi kører på, som vi plejer. Det er, selvom Herlev ligger sidst, så er det ikke et dårligt hold. Alle hold kan slå alle i den her liga, så det er bare om at være klar ligesom til ligesom næste anden kamp. Så bare fordi det er Herlev og det er sidste plads, så skal vi ikke ud på en halv skøjt. Vi skal have fuld gas på fredag. Super, tak for det. God fredag.